Jeg synes, det er vigtigt at starte med at sige, at Danmark har en styrkeposition inden for cleantech-området. Nogle gange, når vi kigger på det med danske briller, så er vi kritiske, og det skal vi også være over for os selv. Men sandheden er, at når omverdenen kigger på os, så er vi rollemodeller på det her område. Vi har behov for færre, men større forsyningsselskaber i Danmark. Der er ingen grund til, at man i Danmark har 2600 vandværker. Der er ingen grund til, at man har så mange forskellige affaldsforbrændingsanlæg og fjernvarmeproducenter, distributører af gas. Der er simpelthen store gevinster både for landet, men også for virksomhederne og borgerne, i at den sektor bliver konsolideret. Priserne vil falde, hvis man gør det ordentligt. Hvis vi skal lykkes med at få konsolideret forsyningssektoren noget mere, så skal man have fjernet de bøder og straf, der findes inden for området, hvor man tager bloktilskud for de offentlige ejere, særligt kommunerne, hvis det er, at de konsoliderer og bliver dygtigere. Så væk med straffen, så kommer de af sig selv. En helt vigtig og afgørende forudsætning for en forretningsmæssig udvikling og frisættelse af dette erhvervspotentiale, det er, at vi får kommerciel almindelig forretning ind i de her virksomheder. Og det er jo en grundlæggende modsætning til det, vi i dag har, som vi kalder hvile i sig selv-princip, og også en kommunale forvaltningsretlige styring forhindrer kommunale og forbrugerejede virksomheder i at tage de her store risici, som er knyttet til at bevæge sig ud på de internationale markeder. Så vi skal have kombineret den almindelige forsyningsvirksomhed med muligheden for at interagere meget mere med markedsorienteret, overskudsdreven kapital. Man er nødt til at skaffe nogle store enheder, som kan spille op mod institutionelle investorer, som for eksempel pensionsselskaber. Det har vi god erfaring med at gøre, for eksempel sammen med Dong Energy, der vi investerede i Anholt og Nysted havmølleparker. Jeg tror, det betyder rigtig meget, at hvis vi fremover i Danmark bliver endnu bedre til at udnytte samarbejdet mellem det private og det offentlige. Og der skal vi huske på, at mange af fremtidens store kunder for danske virksomheder er langt mere vant til at arbejde tættere sammen mellem det offentlige og det private. Og det skal vi også blive bedre til. Og det har vi været rigtig gode til, men det kan vi blive endnu bedre til.